Goddag og velkommen til Spørgehjørnet. Vi skal i dag snakke noget om søvn, og hvad der ligesom sker med kroppen, når vi sover. Altså søvn er jo egentlig, når vi lader op til den næste dag i løbet af natten, og det gør vi i den dybe søvn. Men under REM-søvnen, der er hjernen på højtryk, og det er den rigtig meget med børn og unge. Fordi hos børn og unge, der producerer den nemlig væksthormoner, så de kan blive tårnhøje. Men der er faktisk ikke rigtig nogen, hvad vi bruger det der REM til. Altså, vi ved, at det står for Rapid Eye Movement, og det betegner den fase, hvor øjnene bevæger sig, mens man sover. Altså ens øjenlåg er lukket, men indenunder, der bevæger øjnene sig fra side til side, fra side til side. Men ellers, så ligger man bare bumstille, altså bortset fra øjnene. Noget andet, der også kendetegner REM-søvnen, det er, at de drømme, du kan huske om morgenen, de foregår i den sidste fase. Altså her, når man er vågen, så svinger den jo sådan her. Og det her, det er REM-søvnen. Og lige der er de vigtigste drømme, eller dem, du kan huske om morgenen. Og de har nogle meget stærke og livagtige følelser, og de er meget stærkere og livagtige end dem i de andre faser. Og det smarte ved REM-søvn, det er, hvis ikke at du får nok søvn den ene nat, så får du bare mere af den næste. Det er meget, meget vigtigt at sove. Der er faktisk lavet undersøgelser, der viser, at dem, der arbejder om natten, de får nemmere kræft. Og det skyldes, at hjernen, den laver nemlig et stof, der hedder melatonin. Og det er rigtig, rigtig godt mod kræft og alvorlige sygdomme. Og det stof, det bliver lavet om natten, altså når det er mørkt udenfor, så bliver det lavet derinde, og det så modvirker kræften. Men når det så er lyst, selvom vi sover, så bliver det ikke lavet, for det kan ikke så godt lide lys. Ens immunforsvar og kroppens hormoner, de fungerer heller ikke uden den dybe søvn. Får man ikke nok søvn, så kender I nok, så bliver ens reaktionsevne og ens hukommelse, den bliver lidt svækket og sådan noget. Og man har meget, meget svært ved at koncentrere sig. Og faktisk i England, der er 1 ud af 5 trafikulykker. Det skyldes faktisk, at føreren i bilen ikke har fået nok søvn, at de simpelthen falder i søvn. Og det er ikke godt. Hvis en person ingen søvn får, så kan det føre til, at personen bliver sindssyg. Og man mener faktisk også, at det værste tortur, der findes, det er, hvis man hele tiden bliver holdt vågen. Nå, men når personen så først har fået nogle psykiske problemer på grund af søvnmangel, kan det være meget, meget svært at rette op på igen.
Der er vist en, der godt kan lide at snorke derfra. Ja, der er faktisk rigtig mange mennesker, der har problemer med netop det, hun gør. Nemlig snorken. Og det er faktisk meget normalt at snorke. Nemlig 40% af alle mennesker fra alderen 40 til 70 år, de snorker faktisk. Og de snorker næsten hver nat. Men det er dog mest mænd, der snorker. Men hvorfor er det egentlig, at vi snorker? Ja, det skyldes jo faktisk, hvis her der er tænderne, der er ganen, der er ryggen og der er tungen, så skyldes det faktisk, at der kommer meget mindre plads i det bløde væv, nemlig lige her. Og hvis man fx er forkølet, eller man bare har en meget stor tunge, som for eksempel hende der, ja, så er der altså større chancer for, at man snorker. Men hvis man også er ligesom hende, hvis man er overvægtig, man drikker, før man, lige inden man går i seng, ryger eller tager sovemedicin, så er der også stor chance for, at man snorker. Men den eneste ulempe ved, at man snorker, det er faktisk, at de forstyrrer andre. Men for at undgå at snorke, så kan man lade være med at sove på ryggen. Man kan anvende en tandskinne, og det forhindrer nemlig den store tunge i at falde tilbage. Eller til sidst kan man få en lille bitte operation. Og det kunne være, at hun skulle overveje nogle af de ting. Hallo? Elise? Elise? Hej. Hun er da helt væk. Men det minder faktisk om noget andet. Nemlig at gå i søvne. Og det er der faktisk også rigtig mange, der gør. Og det skyldes faktisk, at hjernen den er lidt i uorden. Altså, når man sover, så kan man jo ikke bevæge sig. Men nogle gange, så kommer den der hjerne, den kommer til at aktivere bevægelsessystemet. Altså, at man kan bevæge sig. Men den aktiverer dog ikke bevidsthedssystemet. Altså, hun går rundt, men uden at være vågen. Og når man går i søvne, så går man egentlig oftest bare på et lille område, ligesom hun gjorde. Bare går lidt rundt i det samme rum. Men nogen, de går faktisk ud af rummet, eller ud af huset faktisk. Og det kan jo have nogle dårlige konsekvenser. Og altså, det kan jo godt være, at man går i søvne fast. Så kan man jo få noget mod det at gå til terapi og sådan noget. Men for det meste, så sker det bare et par enkelte gange. Altså, man siger jo, at man skal have en god og lang nattesøvn. Men hvor meget skal man egentlig sove? Altså, det er jo meget svært at sige nøjagtigt. På grund af, at det er meget forskelligt, hvad man har brug for. Småbørn, de skal selvfølgelig sove mere end de voksne. Men hvor meget, det er meget individuelt, på at hvert menneske er jo ligesom sit eget. Men man siger, at gennemsnitligt skal den voksne, de skal faktisk sove 7,5 timer søvn. Og ja, nu får vi jo så se, hvor mange der holder det. Og de unge, de skal faktisk sove 9,5 timer søvn. Og det er der vist ikke helt så mange, der overholder 100%. Men som hovedregel, så skal man egentlig bare føle sig veludhvilet, når man står op. Det var alt, vi havde i spørgehjørnet i dag. Næste gang, der skal vi svare på Birgittes spørgsmål, nemlig en masse dejlige og lækre og sagtige spørgsmål om myrerne.
Men nu skal jeg vist også have min daglige nattesøvn. Det kan jeg godt mærke. Så vi ses næste gang i spørgehjørnet.